In my wrestling, in my doubts, in my... Hej, jeg hedder Niels. Jeg er den nye landsleder i NU her fra 1. september. Det er simpelthen noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Og mest af alt så glæder jeg mig til at møde jer, som er i NU og kende. Så er det her foran kortet. Og det viser, alle de her nåle, det viser IMU's arbejde rundt omkring i hele Danmark. Og det tænker jeg, det er simpelthen super fedt, at I er der. Nu bliver jeg brugt noget tid på at lære jer at kende og komme lidt rundt. Og så håber jeg også, at I vil sige til, hvis I kunne tænke jer at snakke med mig. Det vil jeg nemlig rigtig gerne. Yes, her er vi så i silende regnvejr. Ja, det er jeg. Og det er selvfølgelig som det er. Men i IMU, der handler det om, at vi er tændt. Tændt af Jesus. Sendt til mennesker. Og det er vi, om det regner, eller det er godt vejr. Og det er vi også i dag. Der er masser af mennesker herovre i de her blokke, for eksempel. Lige her i vores nærområde. Dem skal vi nå med ordet om Jesus. Det brænder jeg for. Det vil gerne være med til at arbejde sammen med jer om, at vi bliver endnu bedre til, end vi er i forvejen.